Okay, så er der køkken. Altså, jeg har fået hjem her fra Svane og Vordingborg og en Vita. Jeg synes, de er lidt skrabet alle sammen. Men det kommer selvfølgelig også an på, om vi kører moduler eller en helhedsløsning. Ja, så skal vi finde ud af med de der træk-ud-skabe. Åh, og så er det med bordpladerne, ikke? Den er lidt svær, synes jeg. Altså, skal det være granit eller e? Ja. Ja, så der er jo fordele og ulemper ved begge. Jeg ved ikke, hvad du synes. Jeg synes måske bare, at vi skulle leve med vores gamle køkken et par år endnu. Jamen, det fejler jo ingenting. Nej, altså, så tænkte jeg måske, vi skulle tage granit. Du er sød, skat. Det er et dumt sted at spare, ikke? Her var den.